Er du okay? Ja, det er jeg. Nu er jeg. Hvordan? Jeg ved, hvem jeg er. Og jeg ved, at jeg er et godt menneske. Hvordan kom du så videre? Altså, dengang kom jeg videre ved at sige til mig selv, at ja, at jeg var et godt menneske. Nogle gange troede jeg ikke på det. Men jeg blev ved med at sige det. Bare det at holde fast i det. Det var noget, jeg sagde til mig selv. Det var det, der gjorde, at jeg ikke gav op. Også fordi jeg havde, altså, det der også gjorde, at jeg kom videre, det var min drømme. Det er vigtigt at have drømme. Mål er en ting, drømme er noget andet. Hvis du ikke drømmer, så lever du altså ikke. Mål er noget konkret. Drømme er noget andet. Og det, jeg kan ikke helt forklare, hvad jeg drømte om, men jeg drømte. Og det var min måde at tro på. Det var min nye religion. Jeg troede jo ikke på Gud, så jeg begyndte at tro på skæbnen, og at der var en dybere mening med, at jeg skulle have det så skidt. Så jeg troede på, at der nok skulle komme noget godt ud af det. Altså, der var ikke noget, der var så skidt, at det ikke også var godt for noget. Det sagde jeg også meget til mig selv. Så på den måde kom jeg videre sådan rent mentalt. Også ved at sige til mig selv, at jeg er et menneske. Det sagde jeg. Jeg modsat visse andre er et menneske. Det var vigtigt for mig at holde fast i, at jeg er menneskelig. Jeg laver fejl, men jeg kan også godt tilgive andres fejl. Så I skal også tilgive mine. Altså, jeg er et menneske. Det siger jeg stadig til mig selv den dag i dag. Fordi det er vigtigt for mig at holde fast i. For at blive forstået. Hvis man siger til andre, jeg er et menneske. Nå ja, okay, det er jeg også. Så okay, det forstår jeg. Altså, det hjalp mig. At sige det til mig selv. Hvem hjalp dig, og hvordan? Der var en håndfuld, der hjalp mig sådan gennem tiden. Blandt andet en lærer, jeg havde i udskolingen. Vi kom skævt ind på hinanden, fordi jeg mødte ham med mistillid og ja, en flabet attitude. Men han hjalp mig, fordi han lyttede og forstod og gerne ville hjælpe. Han ville gerne prøve at forstå, selvom det var lidt svært. Han var vigtig for mig. Jeg har aldrig haft den store tillid til mænd. Så det var vigtigt, at jeg fik tillid til ham. Så han hjalp en hel del igennem ja, min første teenageår. Hvordan vandt han din tillid? Jamen, fordi jeg kunne mærke, at han var oprigtig. Jeg vidste, han ikke løg. Jeg var vant til, at mænd løg. Jeg var vant til, at mænd ikke ville mig noget godt. Det var den indstilling, jeg havde til det modsatte køn. Men han viste mig, at han interesserede sig for mig, og han troede på mig. Han roste mig, og som sagt, det har jeg sagt flere gange, men jeg var intelligent, og det, når man bliver teenager, så er det ikke sejt at være intelligent, og det var det heller ikke dengang. Så jeg gik sådan lidt fra at være en stræber. Det gad jeg sgu da ikke. Men han støttede mig i, at du skal blive ved, for fanden. Du kan blive til noget kæmpestort, hvis bare du vil. Han bekræftede mig i det, jeg drømte om. I min drømme. Det var det, han gjorde. Han fik mig til at blive ved med at drømme. Fordi jeg var ved at stoppe mange gange. Men jeg blev ved med at drømme.